Jeg har valgt tidspunkten 56:15 til 57:15, og jeg vil bare snakke om, hvilken virkemidler der er i denne her minut. Her kan man se, at det er low-key lys, som gør det hyggeligt. Og så er det total, hvor man kan se, hvor de er, som er i et skov. Her kan man se pigen, og det er fuld perspektiv. Og kameraet zoomer ind her lige om lidt fra halvnær til nær. Og det der sker med faren og broren, som kommer lige om lidt. Der. Og der. Så kameraet på pigen igen på sådan nær. Og så hører vi Bjørn og råb af hende. Her. Råb af hende. Og så kan man se pigens reaktion i nær. Og skrige, når kameraet er på Bjørn her. Og det er i nær her, som frøperspektiv kamera filmer nedefra, som ja. Og det gør det sådan mere hyggeligt. Og så her er det ultra nær på pigen, som viser hendes udtryk, som virkelig bange og skrider i bukserne. Og sammen med faren også. Så er det her igen, hvor det er næsten i ultra nær eller nær, som gør det endnu mere hyggeligt, hvor det viser Bjørn. Så her er det i totalt som frøperspektiv, som viser, hvor stor og hyggelig Bjørn er. Så ser vi drengen i nær, og så klipper det. Man kan se her. Der, og så bevæger han sig lige der. Så begynder han at bevæge sig igen. Så ja. Så er det fra nær bliver det til total. Her. Nær. Total. Og så ser vi Bjørn i ultra nær. Det viser sine tænder, og så er der lydeffekter som Bjørn som gør mere scenen skræmmende. Og så giver Bjørn drengen her en klask. Boom. Fra nær, sådan frøperspektiv, og så nær, så bliver det til total, hvor han bliver klasket ind i stenen der. Og så er det der fjerde der, og musik i det er for at gøre scenen mere dramatisk, og så kan man også høre Bjørn om bag baggrunden. Hvor han brøler, så bliver det stille og roligt, som viser, at Bjørn går væk, og så kommer en ny scene her med.